Velkommen tilbage til endnu en video. Det bliver en meget, meget kort video, og det er egentlig fordi, jeg har været ude at race en halv Ironman i dag. Og min krop, for at sige det lige ud, den er fuldstændig smadret. Jeg vil rigtig gerne have redigeret videoen af racet til i dag. Jeg har simpelthen ikke overskud. Så, men I er ikke glemt. Den kommer i morgen, og der er også en lille smule videoer fra selve racet. Bjørk og Katrine, som er Kristines to gode veninder, var ude at hæppe, så der er faktisk rimelig meget videomateriale derfra. Så jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig fed video fra Køge, en halv jernmand. Og jeg kan jo lige slutte af med, fordi jeg er stadig en lille smule høj på det. Jeg var den hurtigste løber af alle på løbedistancen, eller hvad man skal sige. Det er ret fedt, og den kan jeg godt leve højt og længe på ret længe, fordi at, som jeg nok også kommer til at fortælle i morgen, så bliver jeg overhalet en del på cykeldelen. Så hvis jeg ville, så tror jeg faktisk godt, jeg kunne blive en god triatlet, men jeg tror ikke, lysten sådan er der. Jeg har jo nok primært gjort det for at tage ud sammen med Kirstine, som står der. Hun blev altså nummer 5, så det er super flot igen, og så blev hun nummer 2 i hendes age group, så... Der er rimelig højt niveau at hamle op med, men mere om det i morgen. Jeg vil bare lige sige, at der kommer altså ikke race-videoer. Hvis I hopper ind på min Instagram, så kan I nok se en lille smule videoer derfra fra i dag. Og se nogle tider og sådan noget. Så hvis I ikke vil have nogle spoilers, så lad være med at hoppe derind. Og hvis I gerne vil have nogle spoilers og vide det i dag, så hop derind og kig. Og det er simpelthen fordi, at nu er vi jo herhjemme og skal have Marley med hjem. Og det, jeg kan godt se, at nu er klokken 8, ikke? Og før vi er hjemme, der er klokken 9, og så får jeg ikke redigeret den. Og jeg tror også bare, jeg skal slappe af, så vi ses i morgen til en race day vlog.